Jeg hedder Jakob Astrup, og jeg kommer fra Stauning, en lille by mellem Ringkøbing og Skjern. Inden jeg startede på efterskole, der spillede jeg fodbold og sprang, og det har så gymnastikken har taget overhånd efter jeg startede på efterskole. Jeg valgte at videresøge det andet år, jeg går her nu. Jeg valgte at videresøge første år, fordi at jeg vidste, at det er masser af idræt, og jeg elsker at røre mig og hele tiden lave noget. Jeg valgte Cambridge-klassen, fordi at jeg skal bruge det senere hen i mit arbejde forhåbentlig, og for at kunne få noget udfordring i forhold til en almindelig 10. klasse. Forskellen på en almindelig 10. klasse og Cambridge, det er, at dine engelske timer og dit engelske brug, det bliver meget mere udviklet, og det bliver flydende, og det kan komme meget lettere til dig, så du kan lettere bruge det fremover og i timerne. Du bliver tvunget til at tænke engelsk, i stedet for at tænke dansk og derefter til engelsk. Så dit engelsk bliver mere, jeg ved ikke, man kan sige, det bliver engelsk. I starten var det meget sådan, man skulle tænke så meget om, inden man fik svaret, og inden det hele det fungerede. Men når man først kommer i gang med det team, og specielt nu herhen på, når vi er i gang i noget tid, så er at teamet, de kører fint med engelsk, så man er klar på at skal svare på engelsk, og det fungerer. Og det er lige lidt højere niveau, så det er en rigtig god forberedelse til at komme videre. Man skal være meget forberedt på at lave meget, og være klar på at skal tage den lille ekstra chance, når man hvis man har lektier for, eller skal lave nogle ekstra ting. Jeg vil gerne have noget ud af skolen, og gerne vil have lært noget, men stadig have det helt fedt og hygge sig med de andre og springe, når jeg får tid til det. Så du får begge dele. Det er rigtig godt. Jeg hedder Maja, og jeg er 17 år gammel og går her på Sportsefterskolen Signe. Jeg dyrker badminton, og jeg synes, det er rigtig fedt. Specielt inden for sporten, så har man jo mulighed for at virkelig engagere sig i sin egen sport. Vi træner 4 gange om ugen, så det er jo en del. Altså, jeg har en Cambridge-linje, så vi har dansk selvfølgelig, fordi det er obligatorisk, men ellers har vi tysk selvfølgelig, og matematik, engelsk og global perspective, som foregår på engelsk. Det er lidt samfundsfagsorienteret, men det er anderledes på den måde, at der er ikke noget politik indover, og det er noget med, at man kigger på tingene fra forskellige vinkler. Man kigger på det globalt og nationalt, og sådan personligt, hvordan forskellige problemstillinger ligesom kan løses, og hvorfor de overhovedet er opstået. Det er fedt, at det er et helt andet fag, jeg aldrig nogensinde har oplevet, selvom det er samfundsorienteret jo. Og så er det fedt, fordi man får ligesom et bredere perspektiv på det, og får et større forståelse for udlandet også. Du har været i Kina. Ja. Kan du ikke fortælle om det? Jo, det var en meget speciel oplevelse, og i starten skulle jeg lige vende mig til ikke at sige, at det var mærkeligt, men det var specielt og anderledes. Jeg var der for at spille badminton. Vi trænede 3 ud af 5 dage, og det var altså 6 timer om dagen. Du var også over at besøge den internationale skole i Kina. Hvordan var det? Det var også en sjov oplevelse. Det var selvfølgelig ikke en kinesisk skole, så det er jo ikke det samme, men alligevel så gør de jo nogle ting anderledes. Og det var sjovt at se, at jeg var med til Global Perspective, og det var fuldstændig man til det herhjemme. Det var det samme, de arbejdede med, samme metoder og samme spørgsmål. Jeg hedder Karen Fastrup, og jeg kommer fra Herning, og jeg går på Skals Efterskole. Jeg har valgt Cambridge-linjen, fordi jeg gerne vil udfordre mig selv og prøve noget nyt, og også fordi at den var på engelsk, og jeg skal videre på IB næste år. Så det var en rigtig, rigtig god ting at have, før man starter. Cambridge, der bliver alle fagene undervist på engelsk, på nærlig dansk, og tysk bliver undervist på tysk, så vidt som det er muligt. Og så har vi også matematik og combined science. Og matematik og combined science er nok det, man vil synes er det, der ligger længst væk. Fordi at det med matematik på engelsk, det er meget anderledes fra det danske. Og det samme gælder også combined science. Engelsk matematik er nok
lige desværre, fordi det er jo på et internationalt plan, og niveauet er ikke så højt igen i matematik i Danmark, som det er i udlandet. Den største forskel er nok, at man ikke må bruge sin formelsamling, og man skal huske det hele i hovedet. Det er jo på engelsk, og man lærer en hel masse nye engelske fagudtryk, som man kan bruge senere hen i livet, især hvis man gerne vil studere i udlandet. Nu hvor verden er blevet så globaliseret, så er det rigtig, rigtig smart at lære en hel masse nye ord, så man har et større ordforråd. Og det er ting, man ikke bare lærer i en normal engelskundervisning. Det er forskelligt fra elev til elev, hvor svært de har med at komme i gang, men jeg fornemmer, at der er rimelig mange, der har lidt svært ved lige at vende sig til, at det skal være på engelsk. Men så når der er gået 2 måneder, så er det som det skal være, så føles det helt naturligt at skulle have det. Hvis man vil studere i udlandet, så kan man helt bestemt bruge den engelske matematik til noget frem for den danske matematik, fordi den engelske matematik er noget, de bygger videre på. Det ligger sådan i et flow, altså engelsk matematik bliver bare udvidet, når man kommer længere op. Det er noget helt nyt, hvis der man går fra dansk matematik og for eksempel skal på IB og skal have engelsk matematik der, fordi det er noget helt andet, og man kender slet ikke til det.